er det? Dragerne, men det er de der ringe, tror jeg. Nej, jo. Dem tror jeg måske er svære at flyve med. Så måske skulle vi bare tage flagrummet. Det er de der. Jeg tror, at vi skal tage flagrummet. Med mamma. Så her. Med Lise. Ja. Og der var ikke til dig. Skal jeg bare have en forklart ud? Jamen, hvordan kunne du få vist på? Jo. Godt. Vist du bare. Okay. Frida? Ja, en teske. Ja, lige præcis. Hvad siger du? Vi skal lave noget andet end det. Hvad har jeg så lyst til? Og hvad er det? Ja, rigtigt. Jamen, nok. Så skal vi holde. Jeg tror, at Peter fik lige øje på den her leg. Ja, det kunne det selvfølgelig. Sådan her. Jo. Nu har vi lavet en leg. Ah, hun fik det der med at stå hovedet.